Goddag. Mit navn er Preben Friis Hauge. Jeg vil gerne være din næste folketingskandidat i Vardekredsen. Jeg kan tilbyde 22 års erfaring fra kommunalpolitik, 10 års erfaring fra regionsrådspolitik og et kæmpe netværk, formelt som uformelt, både i Varde Kommune og uden for Varde Kommune. Det er medlemmerne af Venstre, som skal afgøre, hvem der skal være kandidat den 22. januar kl. 19. Jeg vil gerne opfordre dig til, at uanset om du er til den ene, eller den anden eller den tredje kandidat, så møde op den 22 januar kl. 19 og afgive din stemme.